Velkommen tilbage til endnu en video, du tænker sig, Jonas. Hvad fanden, har du droppet det engelsk nu allerede igen? Welcome back to yet another video. Today we're going to try something a little bit different. And you have already heard it. It's right. I'm speaking in English. Nej, det har jeg ikke. Jeg er stadig sådan super, super splittet, fordi der kommer rigtig mange fine kommentarer, som siger, at det er fedt, og nu kan man branch ud, og det skal sgu nok gå godt og alt sådan noget. Og faktisk rigtig mange, der er kommet med super, super fint feedback. Også rigtig mange, der siger, Jonas, prøv, din energi og sådan noget. Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. Og som I kan se, så er vi tilbage med... Det kommer bare ikke igennem på samme måde, når du snakker engelsk. Det hører jeg. Jeg hører det. Og det er også en af de ting, der er med i mine overvejelser. Det er... sindssygt svært. Lige inden vi går videre, så har jeg lige fået en pakke faktisk. Den glæder jeg mig til at åbne. Gør vi ikke det? Men jeg er altså gået i tænkeboksen. Og det er egentlig mest fordi, jeg synes, der er rigtig mange idéer på engelsk. Altså videoidéer, man kan lave, som jeg bare ikke rigtig ser oversat til dansk. Altså den giver bare ikke den samme vibe. Og så er der selvfølgelig også det med, at dansk, det er jo kun, det er jo et meget lille land. det er noget, jeg har overvejet, også mest fordi, at YouTube, det står lidt stille og går lidt langsomt. Ikke at jeg siger, at det keder mig eller noget, men der er bare et eller andet, der sådan higer mig den vej. Så jeg har overvejet det, og jeg ved ikke, om jeg skal starte en ny kanal til det. Det er også bare dumt, når jeg har ramt 1000, men jeg ved også, der er rigtig mange, der følger mig for det danske. Og dem vil jeg heller ikke bare smide under bussen. Så jeg er sådan lidt ved en skillevej. Jeg ved sgu ikke helt, hvad jeg skal gøre. Men jeg må lege med lidt. Det ved jeg ikke, kan man blande det? Kan man være sådan, nogle videoer bliver engelsk, andre bliver dansk? Kan man køre sådan halv-halv? Måske det var en løsning. Måske at nogle gange er det bare velkommen tilbage, og andre gange er det welcome back to another video. Jeg sidder lige nu på computeren her, og jeg har fundet en løsning på mit problem. Eller det vil sige, jeg har ikke Kenneth Winter her. Han skrev den her kommentar, og jeg synes sådan set, at det giver skide god mening, for jeg sad og tænkte lidt på, om måske man kunne blande det sådan halv-halv. Men man kan sige, hvis min pointe er, at jeg vil afprøve, om det her content, jeg laver, virker på engelsk, og at jeg fungerer på engelsk, så tænker jeg, at det jeg gør, det er fuldstændig som Kenneth skriver. Jeg laver en second channel. Hvorfor skulle jeg sige det i engelsk? Nej, men jeg laver altså en ny kanal, som er udelukkende på engelsk. Og ideen er så, at det vil ikke være daglige videoer, det vil ikke være vlogs, og det vil ikke være Kirstine og Marley. Og det vil være meget fokuseret på løb. Og Marley, du gør det svært at filme. Nu kommer hun løbende med en bold, der vil lege, altså. Det er jo også umodståeligt. Må jeg se den? Må jeg se bolden? Marley, kom. Ej. Beryler. Ej, så der kommer til at være måske en enkelt eller to video om ugen. Kommer til at være lidt større. Det kan være lidt mere et projekt, i stedet for den her kanal er blevet meget min træning, rejser. Der kommer lidt af hvert herinde, og det synes jeg sådan set også er fint nok. Man kan sige, at kernen vil altid være løb, i og med at det ligesom ligger ret dybt i mig. Og der kommer stadig til at være tips og tricks om løb, ikke fordi det hele flytter over på den engelske. Men det er et lille eksperiment, jeg har gået og haft lyst til at lave længe. Og nu prøver jeg altså at gøre det. Hvis du kunne have lyst til at følge den anden kanal, som er i engelsk, med lidt større videoer, hvor at kernen primært, altså det udelukkende være løb, der vil ikke være alt muligt andet, tænker jeg. Så hop ind. Jeg smider lige et link til den anden kanal, det er nede i beskrivelsen. Og der er ikke rigtig noget derinde lige nu, så det skal kun være for, at du er up to date. Det er skide rart, at I kom med så meget feedback. Der er også rigtig mange, der har skrevet ind på Instagram. Det var ikke en beslutning, jeg kunne tage alene, og den er ikke udelukkende vægtet på Kenneths kommentar, men den hjælper super, super meget med lige at få sat det op. Det er primært alt jeres feedback, der er kommet og taget ind til vurdering.
Ja, sådan helt. Det er mega fedt, I gider at sidde og bruge tid på at skrive lange kommentarer, eller altså sige jeres ærlige mening, prøv, Jonas, det fungerer sgu ikke på engelsk, det der. Hold dig til dansk, det fungerer, du gør det skide godt, bliv endelig ved. Vi elsker det, så det er planen. Der er den danske kanal, engelske kanal, og den engelske kanal kommer ikke til at være så meget på, det kommer til at være en enkelt video, to videoer om ugen, og her der knokler vi bare ud af, ligesom vi altid plejer, så vi kan ramme 2.000 subscribers, så tusind tak, fordi I så med og skrev kommentarer. Husk like videoen og subscribe til kanalen, og så ses vi i morgen.